ting, der fandt jeg skulle have fast, der betyder nogle nye ting op. Men det her, det er jo en her proces, hvor meget der skal læres, det er ikke kun lære, det er faktisk ud og gøre det, gå igennem proceduren, som Christian fortalte, og så se, om det faktisk fungerer. Og så tager vi erfaringerne, og herefter forhåbentlig, så tager vi det ud, og så tager vi det ud, og så er det så næste skridt videre frem mod det ene mål, og så er det en anden proces, og så er der bygget op til en sundhed er optagelserne inden for vand.
at det kunne lykkes, det er det største i dag. Hvor højt den flyver, hvor langt den flyver og sådan noget, det gør ikke så meget, fordi vi lykkes med vores postyre. Systemet virker, og nu er vi klar, nu er vi ude på ruten, nu skal vi bare bygge raketter. Det er jo meningen, at du skal sidde inde i raketten en dag. Hvor meget tættere kom du på det i dag? Ja, en fordobling. Men vi har recovery problemer med faldskærmen og sådan noget. Det er ikke perfekt, fordi træarmen, jamen, det gør så det her bedre. Vi er klar til at tage det næste skridt, og det er det bedste. Jeg tror kun, vi har set toppen i Esbjerg og det her projekt. Og med det der mener jeg også, at hvis man ser i dag, hvor mange partnere, der involverer hjemme med Marinehjemværnet, blandt andet også TV2, Vejrbund og Radarfirma og hvad der ellers har været. Det er en kæmpe sammenslutning af så mange virksomheder, så mange interessegrupper, folk der er interesseret i det her, så det kan egentlig kun vokse. Det er på grund af glæde og sjov og lege, prøve noget nyt og trykke konkurrencer. Og der er så mange folk involveret, og det kan kun udvikle sig i bare, det er opad. Jeg har ikke lyst til at smide det hele, efter det blev fuset sidste år. Det er en ting, som man arbejder om, at lave det her. Jeg var også klar til at blive endnu mere fuser og fyrer det igen i år, selv hvis det var lidt færdigt. Altså, vi arbejder overhovedet det her, og det skal nok lykkes. Og i dag der er vi kommet, som Peter har sagt, de største skridt. Altså bare det, nu vi kommer over den gyldne grænse. Vi har fået noget i luften, og det er unikt. Uanset der, om det var 2 km, eller 10, eller 15, eller hvad der er sket, eller om rumskibet er lignet, og manden er derinde er død. Så har der en succes, og jeg har svært med at sætte ord på så meget mere. Det er alt det, jeg havde lavet tidligere, det er væk og erstattet af kilden. Det kan jeg, altså. Det er jo bare skønt. Det vi kan lære, det er, at vi kører cirka lidt af samme vej som alle andre. Historisk tog det nogle forsøg at få vi tog at kende til at virke som den første, og det tog nogle forsøg at få den sidste mulighed, der blev udviklet, der hedder Falcon 9 op at virke. Man havde lidt af den første tid. Vi arbejder snit og roligt den rigtige vej. Nu er vi i luften, og vi har al infrastrukturen klar. Vi har en startramme, der fungerer og overlever det her, og vi har et skydefelt, der fungerer. En range safety struktur, der fungerer. Vi så jo, at skibene, der kom ind i området, kunne blive afvist, og samarbejde med Marinehjemværnet omkring den opgave, det er ganske enkelt sådan, at der er ikke nogen andre end flådestyrker, der løser det. Det er det, jeg har lært af det her. Men jeg kan forstå på jer, at det egentlige arbejde nærmest ligger foran jer nu. Altså, der venter jeg en kæmpestor mission stadigvæk. Hvad er det næste? Jeg vil sammenligne det med, hvis man nu løbetræner. Så løbetræner man ikke masse, så en dag så er man klar til en maraton. Og nu er vi klar. Nu er vi ude på ruten. Nu har vi kommet over det fundamentale der, at bygge værkstedet og bygge startrampen og finde ud af, hvordan gør man det her. Og vi har lige sendt en raket op, som er siger og skriver 500 gange større end amatører normalt gør. Det er dog et skridt. Og så skal vi nok få den til at flyve pænder næste gang. Med flere gadgets og mere spændende teknologi. Sidst med det, hvordan er det at være verdens første rumamatør sammen med selvfølgelig Frank Winston, der har sendt en raket op, sin egen raket? En guds gave. Det her arbejde her, først og fremmest ikke på grund af raketten, men på grund af drengene, på grund af vores samarbejde, vores kammeratskab, vores faglige gensidige respekt. Det er fantastisk. Det her, det er et produkt,